Hej. Imod Sverige nu. Eller vi er i Sverige nu. Vi skal nok forklare alt det, der er sket indtil videre, når vi er landet. Så skal vi nok snakke lidt mere. Det er ret ikke. Hej. Jeg tager billeder. Ej, vi har faktisk glemt at til på den blog der. Ja. Men vi er kommet. Vi er i Sverige. Og vi siger ikke, hvor vi er i Sverige. Nej. Nu skal vi have billeder af MC. Vi er 25 alt. Ja, i morgen. Ja, i morgen er vi 25 alt. I dag er vi 21, tror jeg. Det eneste, vi har lavet, det er, at vi har lavet nogle hunde. Og nu har vi taget billeder. Vi har spist mad. Og, ja, du er. Det er bare det, der skal indtil videre. Nu tager vi lidt billeder. Ja, Sofies billeder. Vi siger godnat. Vi ses i morgen. Hej alle sammen. Hallo. Vi kom hjem vi har været i byen. Eller godmorgen det næste dag. Ja, det næste dag nu. Vi har købt briller. Vi har købt briller. Se. Og så vi har været i byen og shoppe. Vi har været i byen og shoppe lidt. Og nu har vi mad. Og så skal vi skal aftensmad her kl. 8. Ja, Klokken kunne vi ved at være 3, ikke? Den er faktisk 3 nu. Og så har jeg købt en trøje. Det er bare det. Vi skal nok filme, hvis der kommer noget spændende, men vi har ikke sådan tid i morges. Sådan rigtigt. Ja, det er til mor, der bare har. Okay. Hej. Hej. Lige nu griller vi. Og Emma lige ved at købe ATV. Ja. Alt det har jeg også i dag, ikke også, men... Det var bare lige en update. Vi sætter måske et billede ind af Emma på ATV. Jeg skal lige se, hvornår jeg kan få det. Ja, sig hej. Sig hej. Går hun? Sig hej. Lige nu sidder vi og spiser. Ej, det er så dumt ud. Og ja. Det eneste, der sidder indenfor. Alle de andre sidder udenfor. Ja, åbenbart ikke. Ej, hvorfor sidder vi egentlig indenfor? Det er fordi, jeg ikke gad sådan udenfor. Ja. Eller fordi jeg synes, der er mange mennesker. Ja. Hvis man spiser hinanden, jeg synes, det er altid ikke at spise bøger. Ja, og hvis jeg kommer rundt om munden eller et eller andet. Ligesom når man skal spise kebab eller et eller andet. Bare sådan. Hvor der er noget, hvor der er sådan lidt dressing i det. Vi skal hjem nu. Lidt akavet. Ja, vi køber slik. Men vi vil bare sige farvel. Eller vi i København med. Vi ses.